Når man skal sætte to hjørner, som har hver sin vinkel, sammen, så skal man forberede sine hjørner lidt, inden man begynder at syre. Jeg væver en nål ned langs kanten 1 cm, for det er det, der er mit sømrum. Og der, hvor mine to nåle de møder hinanden, der sætter jeg en ny nål. Når jeg har placeret den, så piller jeg de to første nåle ud. Så er det hjørne klar. Nu gør jeg præcis det samme på det andet hjørne. Jeg sætter mine to hjælpenåle ned og placerer en nål lige præcis der, hvor de to nåle møder hinanden. Nu har jeg placeret nålene, og den er placeret lige præcis en centimeter inde på begge sider. Nu skal jeg ligesom parre mine to nåle, så jeg sætter de to nåle sammen, stikker ned i det samme hul, og så piller jeg lige den ene nål ud, for den er ikke nødvendig nu. Så sætter jeg den fast, og så giver jeg den lidt nåle hele vejen hen. Og når jeg har gjort det, så skal jeg til at sy. Og jeg skal stoppe lige præcis der. Jeg har syet den hen, og I kan se, at jeg har stoppet lige præcis der, hvor min nål den er sat i. Og nu kan jeg pinde min nål ud. Nu vender jeg mit stof om, og nu skal jeg til at klippe et hak. For jeg kan ikke folde det her stof rundt om hjørnet. Så for at kunne det, så skal jeg klippe i det her lag. Jeg skal ikke klippe gennem begge lag, men kun det her lag med hjørnet, der ser sådan her ud. Og jeg klipper hen til lige før, hvor stikningen slutter. Jeg skal ikke klippe over stikningen eller igennem stikningen. Og nu er mit hjørne ligesom frit til at kunne folde rundt. Så jeg folder det rundt. Og så giver jeg det nåle igen. Så er jeg klar til at sy. Og jeg skal hen, og så skal jeg sy og ramme lige præcis der, hvor min stikning slutter fra den anden side. Så er det gjort. Og nu kan I se, nu kan jeg folde hjørnet, så kan man se begge stikninger. Så vender jeg mit stykke stof rundt. Og så har jeg fået et flot hjørne. Og så er det færdigt.